Vi skulle prøve at beregne højden på den her vindmølle. Til at starte med, så havde vi sat en pind, der var vinkelret på vejen, og som kastede en skygge hen langs vejen. Fra enden af skyggen kan vi danne en sigtelinje, som går op og flugter med toppen af pinden, og sigter videre op mod solen, som er her. Højden af pinden, den havde vi målt. Den var 124,0 cm. Eller 1,240 meter. Længden af skyggen målte vi også. Den var 195,5 cm. Eller 1,955 meter. Så havde vi vindmøllen, som jo også står vinkelret på jorden. Og her fra enden af vindmøllens skygge, kunne vi også danne en sigtelinje, som gik op og flugtede med toppen af vindmøllen og op mod solen. Vindmøllens højde kalder vi stor H, og længden af vindmøllens skygge kalder vi stor L. Nu er det en vigtig pointe, at man målte de her to skygger rigtig kort tid efter hinanden, sådan så solen ikke havde nået at flytte sig i mellemtiden. Hvis solen den ikke rigtig har nået at flytte sig noget nævneværdigt i mellemtiden, jamen så vil vinklen her, som sigtelinjen danner med jordoverfladen, være den samme, både når vi ser fra vindmøllens skygge og pindens skygge. Og eftersom vindmøllen den også står vinkelret på jordoverfladen, ja, så har vi de her to vinkler, som er de samme i de to trekanter, og vi har en ret vinkel, der er den samme i de to trekanter, så må den sidste vinkel i de to trekanter også være den samme. Og det er faktisk rigtig vigtigt, fordi så kan vi udnytte, at de her to trekanter, de er ensvinklede. Nu skal vi jo så måle længden af vindmøllens skygge, og den længde, den blev gjort op af nogle forskellige dele. Vi havde jo vindmøllen her, og så havde vi et rækværk rundt om vindmøllen, og det var der, hvor snoren var gjort fast. Og vi skal i virkeligheden bruge længden af skyggen helt inden fra vindmøllens centrum. Så det stykke herud, det kalder vi R, det er radius i vindmølletårnet. Det stykke her, det kaldte vi for X. Det var altså det stykke, der var mellem vindmøllen og hen til rækværket. Og så det stykke her, det var selve snorens længde. Og den kunne vi jo kalde for S. Skyggens samlede længde, det er altså hele det her stykke, som vi kalder for stor L. Og det vil altså sige, at stor L, det er lige med radius i vindmølletårnet, plus stykket fra vindmølletårnet hen til rækværket, plus snorens længde. X og S, dem har vi målt. Radius, den har vi ikke målt, men til gengæld har vi målt cirklens omkreds. Og vi ved, at omkredsen, den er 2 pi r. Så hvis vi nu isolerer radius, så får vi, at radius bliver omkredsen divideret med 2 pi. Og omkredsen af mølletårnet målte vi til 14,20 meter. Og det skulle divideres med 2 pi. Og det giver 2,2. 60 meter. Nu kan vi så regne længden af vindmøllens skygge ud, som jo var R plus X plus S. Så det var altså 2,260 meter plus. Og så var der det her stykke fra møllen hen til rækværket. Det var 150 cm eller 1,50 meter. Plus snorens længde, som jo var 135,0 meter. Og det giver 138,8 meter. Nu er vi klar til at beregne møllens højde, i det vi udnytter af de to trekanter her, de er ensvinklede. Når to trekanter er ensvinklede, så betyder det altså, at den side her forholder sig til den side her, på samme måde som den her side her forholder sig til den side her. Det vil altså sige, at vindmøllens højde, eller højden i den store trekant, forholder sig til højden i den lille trekant, på samme måde som længden i den store trekant
forholder sig til længden i den lille trekant. Det er det, der gælder, når vi har ensvinklede trekanter. Her skal vi bare isolere store H, og det gør vi ved at gange lille H på begge sider af lighedstegnet. Så kommer det til at se sådan her ud, og så kan vi sætte vores tal ind. Så skyggens længde fra vindmøllen, den var 138,8 meter. Skyggens længde fra pinden, den var 1,955 meter. Og pindens højde, den var 1,240 meter. Og det giver 88,01 meter. Eller vi kunne måske runde af til bare at sige cirka 88 meter. Eftersom nøjagtighederne på vores målinger nok ikke retfærdiggør, at vi måler resultatet ned til 10 cm nøjagtighed. Vi er nu tilbage i Avedøre, og nu er det selvfølgelig spændende at se, om vores beregninger og målinger passer med den højde, som er angivet på skiltet her bagved. Lad os prøve at se en gang. Vi kan se her, at tårnet det er 88 meter højt. Og selve den kasse, hvor rotorbladene sidder fast, den er i 93 meters højde. Der er en lille usikkerhed forbundet med det her. For som det kan ses herovre, så står vindmøllen på et kæmpestort betonfundament, som står på bunden af havet. Og jeg er ikke sikker på, om vindmøllens højde er angivet fra havoverfladen og op, eller fra basen af vindmølletårnet og op. Men det kan I jo selv prøve at afgøre, hvad I synes. Jeg håber, det har været sjovt at regne opgaven, og så ses vi igen i en anden video.